Silkeborg blev en realitet bare 3 dage efter, han havde sat sit navn på en 3-årig kontrakt. Nu har jeg skrevet under, og så vil jeg også gerne spille. Kender du spillerne, dem du skal spille sammen med? Ja, vi har mødt dem både i træningskampe og turneringskampe, så jeg kender de fleste af dem. Så der bliver ikke nogen problemer med navnene? Jo, det gør der nok, men det må vi se, om vi kan klare. Navneproblemer eller ej, selv med den 27-årige tidligere ungdomslandsholdsspiller på holdet, så gik det galt for Silkeborg. Her er der spillet 7 minutter, og det er Sten Tykosen, der holder lejestue med Silkeborgs forsvarer. Afleveringen falder indenom fra Johnny Mølby. Tykosen tager bolden med sig, og først den ene vej, så den anden vej, og en finte mere. Og op under overlæggeren med bolden 1-0 til Vejle. Silkeborg har problemer bagude. Se blot her. Men Sten Tykosen afleverer til en medspiller, der ikke er der. Og trængslerne fortsatte for Silkeborg. Her er det Brian Sten Nielsen, der med papegøjen hammer bolden på overlæggeren. Silkeborg var sjældne gæster i Vejles felt, men her er det forstopper Jakob Kjeldbjerg, der hammer bolden i nettet til 1-1 på Morten Bruns hjørnespark. Men det var Vejle, der spillede pænest. Her er det anfører Finn Christensen, der får bolden lagt ind over, hvor Johnny Mølby får en gratis chance, men Brian Jørgensen klarer. Der er spillet 5 minutter anden halvleg. Finn Christensen sender med en følt aflevering Sten Tykosen afsted, ind der, hvor Silkeborg er mest sårbar i øjeblikket, og værsgo 2-1 til Vejle. Og på det her angreb er Vejle tæt på at komme på 3-1. Der er hjørnespark, og inde foran er det Torben Sangil, der hætter flot. Men på stregen redder Lars Melvang. Ken Hansen fik kun én halvleg i sin debutkamp, men han er ikke i tvivl om, hvad han skal tilføre holdet. Ja, jeg skal ind og med min fighter vil jeg skal ind og slås lidt på holdet, og så forsøge at få lidt gejst tilbage på holdet. Har det manglet? Ja, ifølge Viggo Jensen, så har det mange kraftigt, men det må vi se, om vi kan lave om på nu. Her er så resultaterne af anden spillerunde i Superligaen. AaB Næstved 2-1, AGF Brøndby 1-1, Frem B1903 1-3, Lyngby OB 3-1 og Silkeborg Vejle 1-2. Efter 2 spillerunder er B1903 og AaB tophold med maksimum point. 2 hold i bunden er uden point, det er OB og Silkeborg, altså efter 2 spillerunder i Superligaen.